Hej, jeg skal vise jer, hvordan jeg tester mit blod, så jeg kan se, hvordan min krop har det, og om jeg får de vitaminer og næringsstoffer, min krop har brug for. Så det gør jeg ved at tage en lille blodtest, eller et par stykker, fordi jeg tager flere test i dag. Men helt til at starte med, så har jeg lige taget den her ud af en lille æske, og vil lige huske at skrive mit navn på den, så jeg ved og dato, hvornår jeg har testet den 7. maj i dag. 26 skriver jeg lige på dem alle sammen, så jeg styr på det. Skriver mit navn på, tager et billede af dem bagefter, så jeg har den, hvis jeg smider den lille seddel væk her. Så 3 tests i dag. Tester min fedtsyre og tester min D-vitamin og ser om jeg har nok af det, og så tester jeg også lige og ser om mit blodsukker er som det skal være i forhold til om jeg er i gang med at udvikle prædiabetes. Så det jeg gør til at starte med, inden jeg tager blodprøven, det er at gøre det klar her. Der er 2 nåle til at stikke mig selv i fingeren, men allerførst har jeg vasket fingre og tager og renser med sprit min venstre ringfinger. Den er sådan blødest i huden, så derfor er det bedst at stikke sig indad, og så stikke ude i blommen. Og jeg vil lige gøre det klar her, så når der kommer lidt blod ud af mine fingre, så er jeg klar til at dryppe det på. Nogle gange kan det godt drille en lille smule med at få nok blod ud, men så kan man eventuelt lige gøre sådan med fingrene, eller svinge armen godt og grundigt. Men nu ser vi, om mit blod det er tyndt nok til at få noget ud med det samme, eller om jeg skulle have været oppe og svinge armen. Så ikke om I kan se det, men går meget godt med at få lidt blod ud her.